til sidste runde med symboler. Jeg så lige solen skinnede, og så blev vi op og skiftede til brune bukser, og så gik jeg ud og frøs helt af. Men jeg nåede ikke at skifte igen, men jeg synes, det var meget godt lige. Du ser flot. Det kommer, at du ser rigtig sejt. Det er vildt, det er det. Du skal føle din egen ind for solen. Man skal helt herover til Odense for at få sådan noget kompensation. Det skal jeg hjem og sige. Du må optage dig. Okay. Det ufærdige menneskerige. Vi har jorden her. Og så har vi noget dræbende princip. Orange. Og så har vi noget gul og følelses energi. Kærlighedsenergi og en 12-takkes stjerne, som symboliserer forsynet. Men vi kan se, at der er ikke forsynet er der, men der er ikke så meget gennemslagskraft for forsynet her. Vi kan se, at der er alle de her forskellige nationer. Hver nation har en regering med en pil, eller en befolkning med en pil, så går man i en eller anden retning. Og vi kan se, at pilene peger i mange forskellige retninger. Så det er ikke den samme retning, hele jorden har. Så det er sådan meget, ja, lidt kaotisk billede her, ikke? Hvad ligner en celle? Hvad siger du? Det ligner en celle, siger Tobias og Lotte. Det er sådan en, hvis I bruger mikroskop og kigger ned på cellebanen, så kan man se, at der foregår en hel masse ting ned på cellebanen, ikke? Menneskehedens karma. Vi kan se, at der er forskellige karmabuer, som kommer ind og rammer menneskene. Der er noget barnskarma og noget lidelseskarma. Det kan være verdenskrig og forskellige ting. Og så er der altså 2/3 af jordens befolkning, altså har en rimelig dårlig karma. Og så er der 1/3 af jorden, som har en rimelig god karma. I fremtiden så vil vi se, at i stedet for, at de her lande alle sammen går i forskellige retninger og ikke arbejder sammen, fordi de er ligesom de er selviske i deres egen nations interesse, så i fremtiden så vil det blive sådan, at forsynet, som vi ser her, den 12-takkede stjerne, den er så inde i midten, det vil sige, at det er forsynet, som styrer, hvad der sker på jorden. Vi kan se landene igen med pilene her. De peger nu alle sammen i samme retning, det vil sige, at der er 100% enighed, fordi at det er forsynet, som styrer verdensregeringerne. Alle regeringerne, alle landene arbejder sammen med ét formål, med én retning, nemlig fred og harmoni i verden og kærlighed til alle. Ikke? Og vi kan se, at der er grøn og gul her i balance, det betyder, at der er kærlighedsenergi i alle landene. Og vi kan se stadigvæk, der er forskellige her. Den er lidt grøn og lidt skrivet. Ja, man kan gøre lidt større. Den grønne er sådan lidt skrivet, den er lidt plettet og sådan lidt dir. Det betyder, at kulturen i de forskellige lande er forskellige. Men det betyder ikke, at de ikke arbejder sammen. Der er bare en forskel, kulturel forskel, også genetisk selvfølgelig og sprogmæssigt. Men det betyder ikke, at alle lande kan arbejde sammen med et fælles verdensregering, som er jo baseret på intuition. Vi kan se den blå ind her. Ikke? Det er intuitionsbaseret regeringsføring. Det vil altså sige, at der er kosmisk bevidste væsener, som sidder og bestemmer i regeringen, i verdensregeringen, de forskellige ting, hvad der skal ske. Og så bliver det så uddelegeret til hele verden. Og vi kan se, at der er sådan en kuglerand rundt om. Jeg kan ikke lige huske, hvad det betyder. Hvis der er nogen, der kan huske, hvad det betyder, må det gerne sige det. Men vi kan se igen, at der er den hvide smål her, som symboliserer åndsvidenskab, og den gule,
religionerne. Så vidt jeg kan huske, at den orange, det er vel et dræbende princip. Ikke kærlighed. Her har vi så den kosmiske stråleglans, jordens kosmiske stråleglans. Vi kan se, at jorden er lige her, sådan meget lille her, har lige kulmineret mørket. Altså, kulmination af det dræbende princip. Og det kunne man ikke. Så det er meget lille prik hernede. Og der er så en del vej til, at vi kommer hen til intuitionsrådet her, hvor der er kulminerende lys. Men vi er over det værste mørke. Men det betyder ikke, at der ikke er kommet eftereffekter af mørket. Det betyder bare, at vi er ligesom over kulminationen af mørket, og vi går mod lyset. Det vil sige, at vi er mættet af mørket, og vi længes efter lyset. Den her, det betyder sådan, ligesom, hvad menneskerne er bevidste i for nogle riger. De er bevidste i mineralriget, vandriget og dyreriget. Og ja, jeg vil ikke sige så meget om den der stråleglans, men det er jo det, han bruger til alle sine bøger. Det er jo udenpå på alle hans bøger, ikke? Trekanten med stråleforsen. Det symboliserer bare fuldkommenhedens tankeringer. Vi kan se, at der er noget mørkt rundt om, som ligesom symboliserer, at der sker en udrenselse af alt det mørke på jorden, så den kommer til at lyse som sol. Altså det livgivende princip, ikke? I stedet for det rene princip. Det er så det evige liv, eller udviklingsstigen. Der er jo egentlig ikke så meget at sige. Det er jo bare, vi har altså de seks forskellige riger, og vi kan se, at det er ligesom en trappe, udviklingen. Altså udviklingsspiralen går ligesom en trappe op ad udviklingen. Vi har alle de levende væsener herovre. Men hvorfor har den lille ikke gået? Ja, den lille er det, som moderenergien. Jeg kan ikke lige huske præcis, hvad det betyder. Altså det hele står i det tredje, eller hvad hedder det, evige verdensbillede 1-3. Vi sælger den ned sådan 6-300 kroner, der er alle 44 symboler i. Hver traptrin er en spiral. Okay. Hver traptrin er en spiral. Hvorfor er den så lille, og hvorfor er den hvide der? Det ser pænt ud. Ja, det får vi sat. Det hvide er vel mellemgivende. Det symboliserer evigheden. Ja. Okay. Ligesom i et hovedsymbol. Ja. Det er vel x1 og x2, ikke? Og så har vi x3 i de 6 riger. Ja. Hvis vi så ser, at ligesom den her pyramide går op ad trapperne, ikke? Der er trap. Hvis vi nu går ind og så kigger på den her side, så har han tegnet det her symbol. Det ser sådan ud på den her side. Ja, det kommer nok spændende. Så har vi lidt mere detaljeret, hvad der sker. De kosmiske udviklingsbaner. Ja. Vi kan se, at der er forskellige... ligesom med de her lande her, forskellige tegn, så kan vi se, at den her lidt strivet, den her krostede, de er alle sammen forskellige her kors. Jeg mener, det er det her, der er menneskerasen, ja. Og så er der nogen, der er bier, og nogen, der er myrer her omkring, som er meget lig menneskets civilisation, ikke? Nummer 4 er bier eller myrer. Ja. Og vi kan ligesom se, at der er inddelt igen i de planteriget, dyreriget og menneskeriget, og så tænker man sig ind i de her tårerne inde i det åndelige verden. Og det betyder bare, at alle levende væsener, altså uafhængig af hvilken type race de er, om de er insekter, eller mennesker, eller elefanter, eller blåhval, eller hajer, eller hvad det er, de er alle sammen på vej i udviklingen, i udviklingsspiralen, hen til det rigtige menneskerige. Som princip er det rigtige menneskerige, altså overgangen mellem den orange og den gule. Det samme for alle levende væsener, uafhængig af deres fysiske fremtræden og deres genetiske struktur. Den her snakker vi så lidt om, ikke? Det er jo det der med, når man er her, som vi er, eller her omkring, ikke? Så har man en vis, hvad kan man sige, sansebegævelse. Man kan sanse en vis del af det her spektrum med alle de grundenergier, som vi snakker om, at alle grundenergierne, det er jo stråleform og materie, ikke? Og vi kan så se, at der er en trekant, det vil sige, det her er levende væsen på de her forskellige udviklingstrin. Så
Så en, som er i den guddommelige verden, bruger så usageligt intuitionsenergien til at sanse med. Hvormed os, som er her i overgangen mellem den orange og den gule, bliver sådan en guldorange, som man forestiller sig, sansebegævelse. Så vi kan både tage noget fysisk, men ikke udelukkende fysisk. Vi har også en indre verden, der består af følelser og tanker og sådan noget. Så vi bruger også vores følelseslæge og vores intelligenslæge til, som Rolf forklarede, at vi bruger intelligenslægen ligesom en hånd, som flytter rundt på tankebilleder. Okay? Vores tanker er tankebilleder, så vi bruger intelligensen til ligesom at tænke logisk og ændre vores tankebilleder til at komme til en forståelse af ting. Så det betyder ikke, at man skal være intuitionsriget, altså visdomsriget, for at man kan bruge den grønne. Altså, den er bare domineret her. Okay? Og de her skal så forstå som om, at de er herinde i, som en del af guddommen. Alle gudsønderne, alle de levende væsener er jo en del af guddommen, et med Gud. Alle levende væsener er jo altid et med Gud, uden undtagelse. Det er bare ikke altid, at vi er bevidst om, at vi er et med Gud. Så den der ubevidsthed om, at vi er et med Gud, den kulminerer her i mørket, i dyreriget, i grimme principzone, og så begynder vi kom ud af den igen og blive bevidst om, at vi ikke er Gud, ved hjælp af at bruge vores følelseslæme. Altså at dagsbevidsten kommer over på vores følelseslæme i stedet for vores, i stedet for vores fysiske læme, altså tyngdelæme. Igen her har vi levende væsener. Samme princip. Vi kan se sanseopgaven. Levende væsen her, verdensalden her, det her levende væsen, det udvidelsestrin kan opfange eller sanse så meget af verdensalden på grund af det trin i udviklingen. Den hedder det levende væsens sansebegævelse og universet, eller verdensalder. Den her, de 12 grundfaciter, eller livsmysteriets løsninger. Vi ser, at der er 12 stjerner, og de symboliserer hver et princip i livsmysteriets løsning. Så det er simpelthen grundprincipper til forståelse af, hvordan hele livet hænger sammen. Jeg vil ikke komme nærmere ind på de her balancer mellem det gule og det grønne. Jeg kan ikke lige huske, hvad det betyder. Men den her, det er, at der er noget. Vi ved, der er et eller andet. Og der er altså de forskellige grundenergier og sådan noget. Der er nogle ting. Den her, det er, at der er en årsag, og der er en virkning, som giver en ny årsag, som giver en ny virkning. Så der er også en virkningseffekt. Det her, det er, at der er logik. Vi kan finde ud af, at der er nogle årsager og nogle sammenhænge, og vi kan finde ud af at bruge og lave nogle virkninger, fordi vi kender til årsagen. Så vi kan selv begynde at sætte årsager og virkninger sammen logisk. Det giver så noget bevidsthed, at vi er bevidst om noget, universer og sådan nogle ting, og at vi faktisk er et levende væsen. Vi er altså et levende væsen, igen med trekanten, og der er noget, som er. Det er det her igen. Vi er altså et levende væsen, og der er noget, som er. At det, som er, som vi oplever, ikke? Ved jeg og det. Så er der også det, han kalder, en Martinus kalder, den årsagsløse årsag. Igen, vi har et levende væsen også, som er årsagsløs årsag, det vil sige, at vi har ikke nogen begyndelse, vi er evige væsener, som kan skabe noget, har en evig skabekraft, som vi kan skabe en årsag og en virkningskæde her. Det her symboliserer det treenige princip, altså ekstrem, eller jeget, overbevidstheden og underbevidstheden, eller jeget, skabeevner og det skabte. Den her er trekanter ind i trekanter, og det er altså levende væsener, liv ind i liv. Altså at vi er på en jordklode, som er inde i en galakse, som er inde i en galaksehub, og inde i vores krop er der organer, som vores celler i, og hvor der er atomer og sådan noget. Så det er liv ind i liv, ind i liv, ind i liv. Alt er levende. Det her princip, det er udviklings, altså spiralkredsløbet. Der sker altså hele tiden en udvikling, og udviklingen går i evige spiralkredsløb, større og større spiralkredsløb. Og hvad man sender ud, får man tilbage. Og så finder man ud af, at alt er så godt.
at vi bliver sådan en sol, at alt er så overhøjt. Vi oplever både det gode og det ikke gode, eller ubehagelige gode, som godt. Altså vi indser, at der er kun godt i verden, men der er to typer godt. Og det ubehagelige gode og det behagelige gode, ikke? Men ærlighed, det er jo så, at man elsker det foretrukne og det ikke foretrukne lige meget. Altså det behagelige og det ubehagelige elsker man lige meget. Og når man er i den tilstand, så er alt så godt. Og det er den sidste takt, der betyder det. Den her vil jeg så gå igennem på fredag, for den tager lidt tid. Den her, den hedder... det hedder... Hvad det hedder på dansk, den der? Haringsagten. Hvad? Haringsagten. Haringsagten. Eller Guds ånd i mørke. Eller Guds ånd i mørke. Okay, hvis jeg nu siger, vi ved godt, det her det er et levende væsen. Det er bare en trick her. Hvad er det her? Det er et levende væsen. Kan I se, hvad køn det her er? Den til venstre, hvad er køn? Er det en hankøn eller hunkøn? Hvis I nu skulle gætte. Du siger, det er maskulin. Hvad baserer du det på? Din hypotese? Det er maskulin side. Okay. Er der nogen? Ja? Det var meget. Ja. Det er en mand, fordi at der er gråt her. Og mandens primære pol er symboliseret den grønne farve, altså intellektet, ikke? Altså at tænke, hun er, kan man sige, mandens primære pol. Kvindens primære pol er symboliseret den gul farve, altså følelses evnen. Kvinder er lidt bedre til at føle end mænd, og mænd er lidt bedre til at tænke logisk end kvinder. Så det er godt for mænd at føle og mærke deres følelser. I stedet for bare at køre det ud af med at tænke logisk planlæg og nu skal jeg bare tænke. Nu, sådan her skal jeg forstå. Så lige stop op, så mand lige stop op og mærke, hvad er det egentlig for en følelse, jeg har nu? Hvad er det, jeg føler lige nu? Det er sundt for manden, fordi så kommer han i kontakt med sin menneskepol, hans sekundærpol. Ligeledes for kvinden. Hun er rigtig god til at føle, og masser af følelser kan mærke dem hele tiden. Det er rigtig sundt for kvinden at lige intellektualisere sine følelser, altså komme til forståelse af, hvad er det, nogle følelser har, og hvad betyder det, og at sætte nogle tanker i gang, logiske tanker. Fordi så bruger kvinden sin menneske på sin sekundære bo, som er altså intelligens evnen, ikke? Så vi kan se her, at der er et levende væsen her, som er diskarneret, som er ved at inkarnere fysisk materie. Men inden det skal inkarnere fysisk materie, så har det behov for et foster inkarnere i. Så her har vi så altså kombinationen af parringsakten mellem en mand og en kvinde. Og vi kan se, at der er nogle flammer her, som symboliserer orgasme øjeblikket. Og i det øjeblik, der er der nogle energier, nogle åndelige og sæles energier, som flyder igennem de to levende væsener. Vi kan se, at den her sæles energi, som kommer fra det inkarnerede væsen, eller det diskarnerede væsen, som man ved at altså, få sig et foster og inkarnere i, løber lidt ind i manden, men løber faktisk mere ind i kvinden, så kvinden får sådan lidt mere den der sæles energi i manden. Og det er, som jeg kunne forestille mig, det er undfangelsesøjeblikket, det der, ikke? Det, Martinus siger om orgasmen. Orgasmen siger han, at det er en glimt oplevelse af en enhedsfornemmelse med, at man er et ved det evige. Altså man er et med Gud og et med faderen. Men det er kun glimt. Det er bare ligesom et kort øjeblik. Man er sådan helt væk, ikke? Helt sæt. Og det vil vi jo opleve, når vi får kosmisk bevidsthed, at det er 24 timer i døgnet, at vi har en orgasme. Og det er derfor, Martinus siger, at hvis man vidste, hvor dejligt det var at have kosmisk bevidsthed, så vil man gøre alt for at opnå det, ikke? Hvordan opnår vi kosmisk bevidsthed? Ja, det er jo bare det at være næste kærlighed, så godt vi kan, ikke?
så øver vi det, træner vi det. Er det en fuld farve, den der trækker? Hvad siger du? Er det en fuld, nej, helt oppe. Det der? Er det guld? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er, hvorfor de er gule, de to der. Jamen, det er de to. Der er nogle piger, ikke? Vi kan se nogle piger ved den der vej. Og det kan jeg ikke med før tid. Det har meget med følelser at gøre. Ja. Jo, man er jo, altså det er jo en ordløs akt, ikke? Og man føler jo, altså det er jo en, man er jo i en anden tilstand end en normal kommunikation. Man kan også have en samtale med en anden væsen, ikke? Eller med nogle venner. Man kan være dyb samtale, og det er jo også et seksuelt princip. Men selve udvekslingen er jo, at man siger nogle ord, og så lytter den anden, og det kommer ind gennem ørerne, ikke? Altså det er det modtagende princip, kvindelige princip, hvor ordet, altså munden, talen, tungen, er det maskuline princip. Så der sker jo også en seksuel udveksling. Så Martinus bruger jo hele det, altså det seksuelle princip meget mere udvidet, end vi tænker på det. Ja, vi tænker på det seksuelle princip, når man så sidder med parring og sådan noget, og samleje. Men Martinus siger, at alt er seksualisme. Han har meget udvidet begreb, så når man samtaler med nogen, så har man også et seksuelt, det er også et seksuelt princip. Ja, ubegæret, det er noget andet. Jeg tror ikke, det var min på ubegæret. Men det er jo også afsendelse og modtagelse af energi, og det er jo også lidt det seksuelle princip, ikke? Det kosmiske hovedprincippets kosmiske kredsløb, eller hvad hedder det? Struktur. Hovedprincippets kosmiske kredsløb. Kredsløb, ja. Hovedprincippet. Så vi kan se de to billeder. Hvis vi nu skulle gætte, hvad er det her for et væsen her, som er her, som har den her polstruktur, hvor der er gul her, og så er grønt, men den grønt er ligesom aftalt lige herfra. Det er nogen køn, ikke? Ja. Er der nogen, som er I med på det? Ja. Så det her, det er så en mand, ikke? En mand, det er en kvinde. Og det er kun her i dyreriget, hvor det dræbende princip kulminerer, at vi er en på. Altså, vi er to fugle, men den ene fugl er stagneret, ikke? Den er så ved at vokse, og den kommer i fuld balance igen, men altså det grønne og det gule, altså intelligensen og følelsen kommer i fuld balance igen, så ved indgang til det rigtige menneske, ikke? Ja, så, men inden da, så er det jo det, at manden skal træne sig i at føle, og kvinden skal træne sig i at tænke logisk. Ja. Er det der? Ja. Det der så sker, når vi går igennem alle de åndelige verdener, så har man altså flere hundrede millioner år i hver rige, ikke? Det er over en milliard år, ikke? Så kommer vi herhen. Jamen, hvad sker der så med kvinden? Når hun er tilbage i dyreriget. Ja. Altså hende, som er kvinde herovre, hende var dobbeltpol her, så er det jo ikke hverken mand eller kvinde, så er det menneskekøn her, der er dobbeltpol. Nu bliver det til en mand. Altså i næste spark, kredsløb, så inkarnerer kvinden, altså som en mand, og manden inkarnerer som en kvinde, ikke? Så bytter man køn. Så i hvert spark, kredsløb, så skifter man kønner. Vi kan se her igen, at det er lyset kulminerende, det vil sige, at intuitionsenergien er kulminerende, fordi det er den energi, grundenergi, som har den højeste gennemtrængningskraft. Ja. Altså, det er jo lidt det samme princip. Den her er ligesom før med jordkloden, at det er den del af hele universet eller verdensalder, som vi kan opfatte som mennesker.
lidt af mineralrede, vandrede og så dyrede og en lille smule af rigtig maskulære. Det er det, vi dagsbevidst om. Fordi vi har dagsbevidstheden på det fysiske læg, altså det er ikke tyngdelægen. Jeg kan ikke lige helt huske den forklaring, men han forklarer noget med, at der sker en sult- og mættelsesprincip her. Altså man her længes man efter illusionen af mørke. Det vil sige, at man opfatter lyset, det er det, der er lys her, man opfatter det her, den orange, som lys. Og så indtil man nåede til mæthed af det, så opfatter man det ikke som lys mere, så opfatter man det som mørke, så bliver man frastet af det. Men med af det, så opfatter man det gule som lys. Og igen, så når den så kulminerer, så opfatter man ikke længere det gule som lys, så opfatter man det som mørke. Men det skal stadig aftage, men man opfatter så det grønne som lys, og så fremdeles. Så er det hele tiden den der sult- og mættelsesprincip, der holder gang i spiralkredsløbet. Der er jo hele tiden en kø af levende væsener på alle pladser i spiralkredsløbet. Altså ligesom med baseball, ikke? Eller det bliver fyldt op. Det bliver hele tiden fyldt op rundt, så er der altid nogen til at... Der er altid en kø af levende væsener. Der er aldrig tomt i de forskellige riger. Jo, hvad med det øverste der runde? Ja, det er jo bare, at der sker en udvikling, at man akkreterer, altså man opsamler energi, altså erfaring, livserfaring, man får mere og mere talenter. Det kan fortsætte, fordi hvis vi siger, at det her er et menneske her i udviklingen, og vi så kører en gang igennem, det vil sige næste gang her, så er vi en planet her, ikke blodvæsen. Så er den der, får sådan en rød på, det vil sige, her vil den der så være alt det der, plus en rød og en orange. Ja. Så vil der få mere og mere erfaring. Ikke? Denne her hedder, den skjulte og den afslørede evige sandhed. Tror jeg nok. Den tilslørede og afslørede evige sandhed. Ja, den tilslørede og den afslørede evige sandhed. Den er jo tilsløret her, fordi at vi kombinerer i mørket, så kan vi ikke se lyset. Det er der bag ved mørket. Men vi kan ikke sanse ved vores sanse, fordi de er ikke udviklet op til at sanse lyset. Hvis der holder, vi kommer frem i udviklingen, så kommer vi bliver vi i stand til at kunne sanse lyset. Og det, vi sanser, det er jo så den her guld by. Der er ligesom en by af guld, som Martinus faktisk selv oplevede, da han fik en af sine kosmiske ilddåb der i påsken i 1921. Jeg ved ikke, om man kan se den bedre der. Han oplevede simpelthen, at han kom på et meget, meget højt bevidsthedsniveau med det der med bind for øjnene. Han var sat til en sivstol i en pose der i 1921, og han oplevede de der civilisationer. Den ene mere fantastisk altså, og strålende, alt over strålende end den anden. Og det er så et symbol på, at der er faktisk civilisationer, som er fuldkommen, som eksisterer på åndelig plan. Åndelig plan er jo faktisk bare fremtiden. Det vil sige, at fremtiden eksisterer altså faktisk nu, men på et åndelig plan. Det er bare et spørgsmål for os at bevæge os ind i det, så vi kan sanse det med vores åndelige sanser. Ikke fysiske sanser. Så er der den her. Den handler om den ideelle føde. Den hedder mennesker og dyr og planteføde. Her har vi en trekant, altså et levende væsen og et levende væsen og et levende væsen. Et levende væsen med det her udviklingstrin
det har behov for, eller er det levende væsen? Nej, det er ikke. Jo, ja. Det er livsenheder. Det er livsenheder, det vil sige, det er de levende væsener, som er i, hvad hedder det, dyret, det vil sige, altså kød. Det her det er kød. Det her det er planter og nødder, og det her det er frugt. Vi kan se, der er forskellige vibrationer. Den her er orange. Den er gul, blå og sådan meget fin blå. Turkis, altså. Den her betyder, at hvis man spiser råt kød, det er rigtig godt. Super lækkert og sundt, og det skal man overleve på, hvis man er en løve, eller en tiger, eller en anden rovdyr. Det er det, man kan overleve på. Eller en hund, man kan have det også, ikke? Vi skal have det her. Fordi det er simpelthen det, de udviklingstrin, de er på, det harmonerer med deres udviklingstrin, og det er der, de får deres livskraft. Det der sker, det er, at de der individer, altså levende væsener, som er kødet, de har meget af de her altså, instinkt, følelse, intelligens, som skal nedbrydes, før at det kan blive til livskraft. Så det, man skal have, altså dyrene, de skal have en masse mavesyre for at kunne nedbryde det her kød, som bliver spist, som de dræber, ikke? Altså en kat dræber en mus, ikke? Så det er perfekt for dem. Men vi som mennesker, vi har behov for lidt andet, lidt finere vibrerende føde. Blandt andet plantestængler, plantebaseret kost er meget fint i øjeblikket, og så nødder ved den her. Der er nemlig mere letoptagelige livsenheder i, altså levervæsener, mikroenheder i planteføden og nødderne. Der skal ikke så meget, der skal brydes ned. Det betyder, at vi, og det er godt for os, fordi vi har ikke så meget mavesyre. Efterhånden, som vi bliver mere og mere udviklet, så bliver mindre og mindre mavesyre. Så vi får svære og svære ved at bryde de her livsenheder ned til at blive energi, som vi kan bruge livskraft. Ikke? Martinus siger, at det er solstof. Det, der er i de der planter og nødder, det er solstof, som vi er nødt til at optage, for at vi kan overleve og bruge som livskraft. Det sidste, siger Martinus her, det er den ædleste føde, vi kan spise, det er frugterne. Friske, modne frugter er det allersundeste, vi kan spise. Det, vi kan direkte optage, vi kan se, det er meget let at optage de her livsenheder i vores længe, så vi så livskraft, så vi kan altså overleve og sørge for, at vi har et sundt legeme. Vi har ansvaret for vores fysiske legeme. Vores fysiske legeme er faktisk den, Martinus siger, det er den næste, som er tættest på os selv. Så vi er nødt til at elske vores næste, ikke? Hvordan elsker vi vores næste? Vores krop, som er den næste, som er tættest på os selv. Det gør vi ved at give dem noget sund mad, ikke? Kost og motion og sådan noget. Frisk luft. Ja, så vi ikke gå mere ind i det. Det kan man læse mere om i den æbleføde. Hvor mange har vi nu tilbage? Den her er sådan rimelig lang. 44, ja. En, to, tre, fire, fem, seks. Vi har seks tilbage. Ja. Skal vi så ikke sige, at vi tager lidt spørgsmål ind til kvart i, og så tager vi de seks sidste efter pausen? Så hvis jeg har nogle spørgsmål til nogle af de symboler, vi har gennemgået, så kan I komme med dem nu. Jeg tænkte på, hvorfor var farven lys, der er ved nødderne? Nå ja. Der bliver spurgt om, hvorfor var farven lys, der er ved nødderne? Altså her? Ja. Det er vel fordi, den har en højere frekvens, ikke? End gul. Det vil sige, at den har en højere frekvens eller vibration, som er mere let optaget.
Nødder, det er jo nærmest også en frugt. Hvad siger du? Nødder, det er vel også en slags frugt. Det er jo ikke en grøntsag, det er jo en frugt. Ja, altså, det her, det er jo det er frugten. Ja, men nødderne. Det her, det er nødderne. Ja. Det er jo frøene inde i frugten, ikke nogen gange. Ja, det er sådan. Ja, men solsikker, det er også en frø, ikke? Men det er jo ikke, der er jo ikke, det er jo inde i en frugt. Ja. Men det er også en nødder. Kan man sige, jeg er ikke specialist. Man kalder den kerne, ikke? Det man kan sige om, det man kan sige om frugten, det er jo, at man dræber jo ikke noget, at man går hen til en ferskentræ og lige drejer sådan en stor mål en fersken, økologisk selvfølgelig, og så spiser den. Den er jo fyldt med livskraft og smag, ikke? De der smagstoffer. Der er en kerne i midten, den kan man ikke spise, men du har jo ikke dræbt noget, du har ikke dræbt træet, ne? Træet er lavet videre. Så man kan sige her, at ved at spise frugter, så har man minimeret det dræbeprincip. Ved at spise planter, ved at spise nødder, så har det jo, ja det er lidt det samme princip. Så det plukker du også bare lidt, træet lever videre. Planterne, broccoli eller hvad, salat og sådan noget, der dræber det jo planten, ikke? Det gør du ikke med nødder og mandler. De falder jo selv ned. Det er frugt også. De falder jo selv ned, hvis man ikke plukker. Der er mange, som siger, at det er kødspiser, som siger, at man er vegetar og veganer. Så ja, men så dræber du også planterne sådan noget, ikke? Hvad siger man så? Det er jo rigtigt. De dræber planterne. De dør jo. De lider ikke. Hvad? De lider jo ikke, fordi de har kun den der anelse. Lige præcis, ikke? Planter har ikke et nervesystem, ligesom det er nervesystem, ligesom dyrene, så de ikke føler smerte. De kan ikke føle smerte, når man, altså, når man skærer broccoli ud af, men det er jo ikke sådan, at de siger, det er godt. Altså, der er ikke noget nervesystem der. Så på den måde, så er der, altså, det er det mindste uge at dræbe broccoli. Det er, der er mindre smerte og lidelse. Det vil sige, der er mindre karma for dig. Så du får mindre smerte og lidelse tilbage ved at dræbe broccoli, eller ved at dræbe en gris, eller en ko, eller hvad det er med til at dræbe, ikke? Der er to, jeg ved ikke, hvem der får. Nå, men har det ikke noget at gøre med også, at det er et spiralt kredsløb længere væk fra os, end dyrene? Altså, det synes jeg, når planterne er længere tilbage i spiralkredsløbet end dyrene, ja, de er mindre udviklet. Så de er jo stedbundne, de kan ikke bevæge sig rundt. Det er kun dyr, som har et nervesystem, der kan bevæge sig rundt. Ikke? Det er stavsbevidsthed. Plantens dagsbevidsthed. Hvad siger du? Plantens dagsbevidsthed er det åndelige plan. Ja. Du har sat dyret. Ja. Så vi har sagt, at planternes dagsbevidsthed er på åndelig plan, og deres natbevidsthed er på det fysiske plan. Det vil sige, at når du slår græs for eksempel, så kan græsset ikke mærke, at du slår det, fordi deres græssets dagsbevidsthed er på åndelig plan. Omvendt med dyrene, deres dagsbevidsthed er på det fysiske plan. Så de oplever alt det fysiske. Dyr er fuldstændig 100% i den ydre verden, fysisk verden. Ikke? Og så har de natbevidsthed på det åndelige. Nej, jo. Natbevidsthed på det åndelige plan. Ja. Ja, Anne. Men det er fuldstændig risikofrit, altså karmafrit og rende med nødder og kerner. Det er jo for blandingen, vi kuffer. Det er jo ikke helt det samme, som når man kuffer gulerød og brok. Ja, fordi når Albertinus snakker om blomster, når vi skal lade være, så snakker han jo om formeringer og kønsorganer, så videre og så videre. Ja. Er vi ude i et eller andet mellemstadie med kernen? Eller hvad? Jeg ved det ikke. Hvad siger I? Altså, Martinus var jo mod blomsterplukning, og han var også imod alle de der juletræer, som blev fældet hver år, så han lavede selv sit eget juletræ af træ, som vi lige kunne folde sammen og så foldes ud. Ja. Jeg kunne genbruge juletræet. Men det sparer jo mange planters liv. Ikke? Alt liv ønsker jo at leve videre. Der er ikke nogen planter, der ønsker at dø. Nej, men når de visner planter. Altså hvis man gemmer frøen og tørrer dem, så har man jo ikke udpilt dem på den måde. Så kan man stadigvæk bruge dem.
Ja, hvis man gemmer dem, men altså hvem samler frø sammen for at gemme dem andet end genbanker og så videre og så videre. Jeg samler frø for at bruffe dem. Ja, jeg gør til begge dele, som jeg sagde. Så. Er der flere spørgsmål, eller så tager vi en pause til klokken 4. Jeg har godt tænkt mig lige at få at vide, når nu du viser de der trekanter med mørke og lys. Ja. Da du viste den sidste, der var det mørke lidt særligt op som det andet. Er du godt begyndt at rejse op? Ja, skal vi tage den efter pausen? Ja. Den der, ikke? Ja. Det er svært at koncentrere sig, når det sker. Det er mørke, at det er